Ja, goddag og hjertelig velkommen til Sørens Hyggehjørne. Der findes rigtig, rigtig mange beretninger omkring The Teddy Bear Syndrome. Og det her det er faktisk en af dem. Er I klar? Okay. Jamen, det var faktisk en nydelig fyr. Succesfuld mand. Egen virksomhed og jamen, det gik kraftedeme godt for ham her, altså, fordi han fik solgt en masse ting og sager til sine kunder. Og når han så kom hjem om aftenen, ikke også? Og I kender vi alle sammen godt, ikke også? Så fyrer vi skanker op, vi fyrer lidt i glasset og tænder op i fjerner, ikke også? Men så havde han sådan en gammel teddybær, ikke også? Fra dengang han var mega lille, og så fandt han den der frem, ikke også? Og den altså, jeg kan godt lige prøve at fortælle, hvordan den så ud. Skal jeg det? Ja, okay. Han har jo haft den fra han var mega lille, og han havde sovet med den, og den var sådan helt med plys og tjavser, og den manglede det ene øje, og den lugtede langt væk, fordi han havde et lille guldhamster. Dengang jeg var lille bitte, der havde han sådan en lille møgdum guldhamster. Og der legede han jo også med, der proppede han den der teddybær ind til guldhamster, ikke? Og så kunne de sådan lege sammen. Sådan. Så gjorde han sådan her. Nå, lille bitte guldhamster, hvad nu kommer teddybær. Og så havde de en fantastisk stund, der mange stunder sammen. Men så om aftenen, ikke? Når han så sagde der ved fjerner, ikke? Så hæver han straks den der ildelugtende, forfærdelige møgteddybær frem, og knuste den og krammede den, og sagde de der her, det var så dejligt. Så er det jo mange, der siger til mig, ej, det kan man sgu da ikke, man, altså en voksen mand, og hvordan kan han få sig selv tæt og alt det her? Det ved jeg, altså det kan da være fordi, det var nok fordi, det gav ham da nok et eller andet. Altså, det kan da være, det gav ham noget kærlighed. Tror I ikke det? Det tror jeg kraftedeme. Så ja, det var en beretning, og meget inspirerende, vil jeg sige, omkring det virkelige liv. Jeg håber, I kunne lide den, og hvis ikke I fatter det, så fatter I det nok en anden gang. Jamen ellers kan I have et godt og have et fedt. Halløj!